Så er vi ved at være klar til at tage ud til Bernardo. Når jeg tænker på sidste gang, vi kørte til Italien, det var i Vectra. Der var vi 5, for der var et sandet jo med hjem. Og det er lidt fedt. Ja. Nu er vi nede ved Bunker, og vi har pakket bilen, og det kunne lige nok det være der. Ja. Nok også lidt. Så har vi Mercedesen. Så er vi kommet til Bernardo. Nu ser man, han er hjemme. Er hun? Ja, jeg tror ikke, det bliver. Så er der gang i madlavningen. Nej, nemlig ikke. Smil du på. Så er der morgenmad. Hvad? Var der et eller andet? Nej, jeg har bare tændt den der. Nå. Okay. Nå. Du er helt hjemløs, din stakkels mand. Nej, det er... Sjælland. Ja, det er... Men der skulle kolde køls. Jamen, det er det. Du får... Er det ikke nogen? Skuespilhuset. Ham der... Han har haft sådan et æble. Og ved Operahuset. Og vores guide, Bernardo. Der har vi Bernardos hund, som er ved at køre en tur. Der har vi DR's koncerthus. Med øvinger. Det var vist Henrik Pallens villa. 80 millioner. Nu er ikke til at kigge ind. Vi har rullet for. Det er også et af de pæne.
Der er så kun råd til 2 biler der. Så er der mad til alle her. Jo. Er den færdig? Nej, ja. Nej. Jeg tror altså, de der pizzerier, de får mange af også sådan det der som bygsport færdigt inden for et eller andet. Det tror jeg også, det er. Ja, det var det så. Hørkram-firma, eller hvad er det her? Så. Hvad laver du, Søren? Kan vi ikke få lov at spise? Kan du gå hen og lægge dig, sagde manden. Det var hunden. Ja. Er der lyd på? Ja. Ja. Gå hen og lægge dig. Nu sad Søren lige på hundens hage. Den vil ikke finde sig i. Skål. Skål. Lige et øjeblik. Nej. Men når jeg hørte, han pævde dernede, så kunne jeg se, at der var en stor... Kirsten og Bondo, kig hen på mig. Også dig, Bondo. Det er ikke mig for. Så skal vi se, det er godt, så. Ja. Så er vi på strøget. Nej, det er da til stående. Hvad hedder det? Der var Ej, han er 11 uger. 11 uger. Her har vi Rundetårn. Ja. Nu bliver du fotograferet. Ja, det er da ikke noget, der Smilet, du håber jeg. Det er inde i domkirken. Der har vi sikkert Jesus, den der. Der har vi Bondo. Judith. Der har vi Judas. Og det er øltid fra nu. Ja, det er da godt for 34. Og skal jeg lov at Så er der kanalrundfart. Arkitekt Nikolaj Eichved. Jetzt befinden wir uns im Innerhafen von Kopenhagen und hier werden wir ein paar Beispiele dafür sehen, dass Kopenhagen früher eine Handelsstadt på vores venstre side der ses Kostinghaus. Kostinghaus war før i tiden færgeterminalen på både til og fra Sverige til Malmø. Man wünschte sich eine Erweiterung des Innerhafens, wo wir uns jetzt befinden, sodass die Schiffe ihre Waren bis ins neue Zentrum von Kopenhagen bringen konnten, am Ende von Nyhavn beim neuen Nyhavn. Det er et rigtig godt eksempel på, hvordan havnen den er i gang med at forandre sig til en kulturhavn. And he left second here see Royal Playhouse, which opened in Finnish architect Henning Larsen, and